Vi løfter i flok. Ja, jeg husker tydeligt, at det var hestene, som måtte trække brandvognen rundt i hele venskabsbyen. Heste? Var de hurtige nok, når nogen var i nød, Bruno? Du har glemt noget, Martin. Der var slet ikke biler i venskabsbyen i gamle dage. Ingen biler, siger du? Hvordan kom folk så rundt? Tja, enten gik de, eller også brugte de heste, Mia. Jeg kan godt sige dig, det var nogle stærke heste, der løb afsted, når brandklokken lød. De kunne næsten løbe fra mig. Katter Tanita, hvor er du? Undskyld, Buster. Jeg blev helt revet med af Brunos historie, så tiden løb fuldstændig fra mig. Jeg skulle bare høre, hvor du var, Tanita. Jeg er nede på torvet. Vi skal nok komme nu. Hej hej, Buster. Vi må også hellere komme afsted, Bruno. Åh, det var en fornøjelse at høre Brunos historie fra de gode gamle dage. Bare vent, Alma. Hej hej. Vi må hellere finde ud af, hvad Bjørn laver, Alma. Vi ses senere. Hej hej. Hej. Er der nogen af jer, der så Tom nede i byen? Nej, Raffi. Jeg har slet ikke set ham her til morgen. Jeg tog afsted i morgen, så sagde han, at der ville være tilbage. Men det er der et par timer siden nu. Han sneg sig ud, mens Ellie tog sig en lur under halvtaget. Han er gået ud for at købe æbler til hende. Det er en overraskelse. Vi lover, vi skal nok lade være med at sladre, Raff. Nemlig. Og nu hvor der ikke sker så meget, så går jeg ind og rydder lidt op på kontoret. Hjælp! Jeg kan ikke få døren op igen! Jeg har ikke nogen nøgle. Har du, Raff? Nej, desværre, Bruno. Vi har ikke nogen nøgle, Bastian. Hvad skal vi gøre? Få Raff til at kalde Ellie. Det kan være, hun har en ekstra nøgle under halvtaget. Kalder Ellie. Kan du høre mig? Kalder Ellie. Vi står med en nødsituation. Hvad er det, der sker? Ja, du går fint igennem, Raff. Hvad er problemet? Bastian har smækket sig ind på brandstationen. Har du et ekstra sæt nøgler? Nej. Vent lidt. Jeg kommer ned til dig om lidt. Hjælp! Gå et skridt tilbage, Bastian. Jeg prøver, om jeg ikke kan masse døren op. Nej, det duede ikke. Hvad gør vi nu? Ellie! Jeg har fået en idé. Prøv at ringe til politistationen. Buster har helt sikkert et ekstra sæt nøgler. Bare rolig, Ellie. Jeg har en ekstra nøgle til alle husene her i venskabsbyen. Fantastisk. Jeg skal nok komme over med den med det samme, Ellie. Tak, Tanita. Vi ses om lidt. Kom så, Timba. Hop ind. Her er nøglen til brandstationen, Tanita. Nu må du ikke tage den. Buster, jeg er lige blevet underrettet om en nødsituation her i venskabsbyen. Vi har brug for politiet med det samme. Hvad så med Bastian? Ja, vi er nødt til at prioritere nødsituationen højst, Tanita. Selvfølgelig, Buster. Jeg må heller give Ellie besked om, at vi ikke kommer. Men hvis I ikke kommer, så skal Bastian være låst inde på brandstationen hele dagen. Jeg er ked af det, Ellie, men der er desværre ikke noget, vi kan gøre ved det. Du kan da prøve at sende Timba over med nøglen, Tanita. Det er da ikke nogen dum idé, Bruno. Jeg binder nøglen fast til hans halsbånd og sender ham over til jer med det samme. Er det nu en god idé at give en hund ansvaret for en vigtig nøgle, Bruno? Hvis hestene kunne trække brandvognen i gamle dage, hvorfor skulle Timba så ikke kunne finde ud af at komme herover med et par nøgler? Vi må bare håbe, at han ikke bliver distraheret af en kanin eller noget. Nu skal du løbe over til Ellie med den her nøgle over på brandstationen. Afsted, Timba! Afsted! Jeg kan næsten ikke vente med at se Ellies ansigt, når hun ser alle æblerne her. Hey, Timba! Hvor skal du hen? Wup, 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 wup.
har tabt en nøgle. Åh, det er nøglen til brandstationen. Hvordan er den havnet her? Så er Timba her. Wuff, wuff, wuff. Wuff. God vores Timba. Nå, hvor er nøglen henne? Har du fundet den, Ellie? Nej, Bruno. Men Tanita sagde, hun ville sætte den fast på Timbas halsbånd. Ja, men den er der altså ikke, Bruno. Du må hellere bruge radioen og give Tanita et kald. Hallo, det er Ellie. Kan I høre mig? Du går tydeligt igennem, Ellie. Er Timba for øvrigt kommet med nøglen? Timba er kommet, men uden nøglen. Max, stop! Hvad er der galt, Tom? Vil du køre over på brandstationen med den her nøgle? Det er en nødsituation, Max, så du skal virkelig skynde dig. Bare roligt, Tom. Jule og jeg er det hurtigste overhovedet på to hjul her i venskabsbyen. Der er seks små flasker, køb dem til en tier. Der er seks små flasker, køb dem til en tier. Og hvis en grøn flaske skulle vælte med et klir, er vi nede på fem små flasker, køb dem for. De her æbler er fra Tom, Ellie. Æbler! Det er lige mig. Er der nogen, der kunne tænke sig et? Mange tak! Kom nu, Raf. Du skal da ikke gå glip af godterne. Tusind tak, Ellie. Fik du nøglen, Ellie? Nøglen? Hvad for en nøgle? Nøglen nede i kurven. Jeg fandt den på fortovet inde i byen. Max. Jeg er ked af det, Tom. Jeg var helt op at køre over æblerne, så jeg fuldstændig glemt nøglen. Her er den. Du har fundet den nøgle, som Timba tabte, Tom. Hallo, alle sammen. Kan I huske mig? Vi kommer, Bastian. Mange tak. Jeg troede, jeg skulle være spærret inde på stationen hele natten. Jeg kan se, du har fundet nøglen, Bastian. Det er ikke min fortjeneste, Buster. Det var mine venner her, der gjorde alt arbejdet. Timba startede med at have nøglen, men tabte den. Så fandt jeg den og gav den til Max. Og så susede Jule og jeg herover. Og det var mig, der låste døren op til brandstationen. Og tada! Her er jeg altså. Det er et smukt eksempel på godt holdarbejde. Venskabsbyens holdarbejde. Ja, det kan man ikke slå. Sådan! Brand på bjerget. Godt, Martin og Mia. Er I nu sikker på, at jeg har det hele? Ja, mor. Noget at drikke? Ja. Nok at spise? Det er jeg ret sikker på. Jeg har lagt mad ned i min nye madkasse. Det var en god idé, Hopsa. Jamen okay, mor er godt alle sammen. Og husk nu at fortælle Gi, hvor det er, I tager hen. Det skal vi nok. Farvel, mor. Hej, hej. Så. Jeg har altså besluttet, at jeg aldrig vil smide din nøgle væk igen, Helle. Er det sandt? Hvordan kan du være så sikker, Max? Det er nemt. Jeg vil hænge den på en særlig krog, lige uden for min hoveddør. På den måde ved jeg altid, hvor den er. Ikke, Timba? Lad nu være. Det er da en fantastisk idé. Den er helt vandtæt. Hallo, Gi. Dags med jer. Jeg kan se, jeg har rygsækkene på. Skal I mund ud på eventyr? Ja, ud til venskabsbjerget. Det er jo en pragtfuld dag. Nemlig, og jeg har fået en ny madkasse, Gi. Se!
Åh, det kan jeg se. Den skinner helt, Hopsa. Hey, pas på. Solen spejler sig i metallet og generer mine øjne. Undskyld, Gi. Det gør ingenting. Hyg jer nu. Jeg skal nok holde øje med jer. Tak, Gi. Hej. Se mig, se mig. Se lige, hvor langt jeg kan hoppe. Skal vi have frokost nu? Hopsa, det er tredje gang, du spørger. Du har vist mad på hjernen i dag. Det passer ikke. Det er på grund af madkassen. Du kan ikke vente med at lukke den op, vel? Måske. Hey, se. Man kan se Gi herfra. Hej, Gi. Hun har set os. Det er godt nok ved at blive varmt nu. Så lad os tage en pause. Vi kan måske spise lidt frokost. Okay, Hopsa. Du vinder. Kom, vi finder et sted med skygge. Vi skal huske at tage alt vores skrald med os. Hey, det er da ikke vores. Nej. Men det ligner ikke noget, der har ligget her i lang tid. Vi er altså ikke de eneste, der er oppe på bjerget i dag. Nej, og det er nogen, der ikke tager hensyn til naturen og bare smider deres skrald. Kan du se nogen, Hopsa? Niks, men jeg kan se noget røg. Røg? Ja, se, derovre. Måske er det de andre, der er på skovtur. De må jo have tændt et bål, og så bare gået fra det. Kan vi ikke slukke det? Det er for sent. Flammerne har allerede brændt sig. Vi må have fat i brandstationen. Lad os løbe ned og finde Raf. Martin! Undskyld, men jeg tror ikke, jeg kan fortsætte. I må hellere løbe ned og fortælle Raf om branden. Man må altså aldrig gå for nogen, der er kommet til skade. Jeg bliver her hos dig. Hopsa, kan du løbe ned og råbe alarm? Selvfølgelig kan jeg det. Se, hvor hurtig jeg er. Vær nu forsigtig. Det skal jeg nok. Det var godt. Jeg kan se Gi. Gi! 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 Hun kan ikke se mig. Og jeg ved godt, at hun ikke kan høre mig. Hvad skal jeg gøre? Nu ved jeg det! Gi sagde, at solen spejlede sig i metallet og generede hendes øjne. Måske kan hun se mig nu! Hvad kan det dog være? Måske er det Hopsa med hans nye madkasse. Det ligner et signal. Måske er der noget galt. Buster, der er en, der signalerer op fra Venskabsbjerget, og jeg tror, at et af børnene kan være i fare. Tak, Gi. Det lyder som en opgave for Max og Helle. Kan du ikke få dem til at flytte op? Det kan du tro. Så, nu er krogen sat op. Så mangler jeg bare at hænge nøglen til Helle op på den, og... hvor blev den af? Hvor er nøglen henne? Gi kalder Max. Gi kalder Max. Ja, hallo, Gi. Hvad er der? Vi har muligvis en nødsituation oppe på Venskabsbjerget, Max. Buster synes, du og Helle skal flyve derop. Og jeg er på vej. Jeg forstår det simpelthen ikke. Hvor er nøglen? Jeg lagde den lige her. Det tror jeg da. Gjorde jeg ikke? Max, hvor er du? Jeg kommer, Gi. Jeg kommer nu. Kom nu, kom nu, kom nu. Hvor kan den være? Timba, hvor fandt du den henne? Tusind tak, Timba. Jeg må have tabt den igen. Godt. Jeg må afsted. Nej! Branden spreder sig og kommer nærmere. Skynd dig nu, Hopsa. Thank you.
Det brænder! Max Calabastian! Max Calabastian! Max Calabastian! Max Calabastian! Hvad sker der, Max? Bastian, det brænder op på Venskabsbjerget! På nordsiden! Det ser ud som om, at det spreder sig hurtigt! Okay, det er modtaget, Max. Jeg har brug for, at du kommer tilbage til brandstationen så hurtigt, som du kan. Den er fin, Bastian. Jeg vender om. Han vil fortælle os noget. Hop, så siger vi skal kigge derover. Max Calatina! Max Calatina! Hvad sker der, Max? Til skadekommen på Venskabsbjerget. Martin er kommet galt afsted. Han kan ikke gå, men Mia er sammen med ham. Tak, Max. Vi er på vej. Mere endnu, Ellie. Det er en stor brand. Helle har brug for en fuld tank. Hvordan går det, Tom? Vi er der næsten. Lidt mere, Ellie. Mere? Okay, stop der. Det var det. Hvordan føles det? Meget bedre. Tak, Tina. Åh, se! Der kommer Helle. Se, en stor brand. Godt, Max. Hvis du hænger i luften her, så kan vi kaste vandet. Okay. Venstre. Venstre. Vær lidt. Lidt endnu. Og nu! Åh, wow! Det er helt vildt! Flot klaret, Max og Helle. Er den slukket? Jeps! Vi klarede det! Sådan! Din ankel bliver god igen. Den er bare forstuet. Godt klaret alle sammen. Flot arbejde. Især af Hopsa, der alarmerede os. Og af Mia, der gjorde det helt rigtigt ved ikke at gå fra Martin, da han var kommet til skade. Det var et rent held, at jeg havde fået den her nye madkasse. Ved du hvad? Det er det perfekte sted at opbevare nøglen til Helle. Hvad? Det var bare for sjov. Men jeg må lægge hovedet blød for at finde ud af, hvor jeg skal opbevare den fremover. Skal jeg ikke, Timba? Kæbsbyen. Ryd sporet. Alma, er du okay? Ja, hvorfor skulle jeg ikke være det? Det er lidt af en bumletur. Er det? Åh. Beklager. Jeg har det altså fint. Hej, hej, mor. Vi ses senere. Pas nu på ved jernbaneoverskæringen. Og husk nu at morre jer rigtig meget. Tak. Hej, hej. Hej, hej. Hej, mor. Hej, hej. Hvad er der i vejen med Alma? Hej med jer. Hvor skal I tre hen? Vi skal ud og cykle uden for stierne. På bakken. Over jernbaneoverskæringen. Åh, fedt. Det er et godt sted. Hvorfor kørte du sådan der, Alma? Hvad mener du? Altså, du stoppede og startede hele tiden. Åh, det er ingenting. Jeg tror, at Almas batteri driller lidt. Nej, mit batteri har det fint. Lad os blive færdige her, og så få det undersøgt. Okay. Hej, hej. Hej, Max. Du ser vel nok glad ud her til morgen. Hej, folkens. Det er jeg også. Nå, men fortæller du os hvorfor? Jeg troede aldrig, jeg ville spørge. Godt, I ved jo, at jeg altid mister Helles nøgle. Ja, det ved alle da, Max. Ja, men nu kommer det så altså aldrig til at ske igen. Wow, det lyder lidt usandsynligt, ikke? Niks. Se her. Tada! Nu har jeg den rundt om halsen nu, og så kan jeg jo ikke miste den, vel? Det var en god idé, Max. Ja, hvad skulle der dog kunne gå galt? Bommen er oppe, så vi kan godt køre over. Vi burde stige af og tjekke alligevel. Fri bane.
Buster til Tina. Buster til Tina? Jeg hører dig, Buster. Sig frem. Jeg har et job til dig. En gårdarbejder har skadet sit ben. Du må køre hen og kigge på det. Okay, hvor er han? Venskabsgården. Den ligger et stykke fra Venskabsbyen. Den eneste måde, man kan komme derud, er ved at køre over jernbaneoverskæringen. Ja, okay. Modtaget. Vi skynder os alt, hvad vi kan. Hopsa! Jeg er det bedste! Au! Men de bedste styrer altid. Og det er fordi, at de tager chancer og til at gøre ting, som ingen andre til at gøre. Selvfølgelig. Skete der noget? Niks! Hvad er det? Det er Futte! Ja, det er. Vi er ved jernbaneoverskæringen om lidt. Undskyld. Det går nok. Hvad er der, Alma? Jeg stoppede. Ja, det kan jeg se. Lige midt på overskæringen. Kan vi køre videre? Det tror jeg ikke går. Undskyld, Tina, men jeg tror, jeg er brudt sammen. Alma. Tina, tag Buster. Jeg hører dig, Tina. Vi har brug for assistance. Alma er brudt sammen på overskæringen. Kan Pelle hjælpe med at flytte hende? Bagefter kan han køre Bjørn hen på gården. Den klarer vi, Tina. Pelle, han er på vej. Hvad sker der? Jeg tror, Alma er brudt sammen. Nej! Lige midt på jernbaneoverskæringen. Tina sagde jo, at der var noget galt med hende. Futte kommer tilbage. Hvad nu, hvis han rammer Alma? Det må han ikke. Kom så. Vi er nødt til at stoppe ham. Vent på mig! I aner ikke, hvor glad jeg er for at se jer to. Bare rolig. Okay. Vink, når du er klar. Nu er vi brudt sammen. Det er jeg ked af, Tina. Det er hele min skyld. Jeg skulle have lavet dig tjekke mig, da du spurgte. Hvad med Max og Helle? God idé, Bjørn. De kan køre dig ud til gården, imens vi finder på en løsning med Alma. Tina til Buster. Buster her, sig frem. Buster, vi kan ikke få Alma væk fra overskæringen, når hun blokerer den. Kan Max og Helle komme og flyve Bjørn ud til gården? Ja da, den ordner jeg. Okay, Buster, jeg er på vej. Nej, det lyder mere som et får end en sirene. Max og Helle er hos jer snart, og Bruno kan hive Alma væk, så ham sender jeg også. Tak, Buster. Jeg løber ned og stiller mig på sporet, så jeg kan vinke ham væk. Nej, det er livsfarligt, Hopsa. Man må aldrig stå på togskinnerne. Men du har ret i, at vi bør vinke. Men hvis vi gør det herfra, tror han måske bare, at vi vinker goddag. Okay, så må vi altså vinke med et flag i stedet for. Noget, der betyder pas på. Hvor får vi et flag fra? Jeg ved det. Jeg skal bare have Helles nøgle, og så afsted. Nej! Den er jo væk! Hvor er den? Tænk, Max, tænk! Tina til Max. Hvordan går det, Max? Dårligt! Det er Helles nøgle! Jeg mistede den! Men Max, det kan du ikke have. Den hænger ikke på sin plads. Max! Den burde jo hænge der. Max, lyt nu! Hvad er der? Nøglen hænger om din hals, ikke sandt? Min hals? Nå, ja! Det gør den også. Undskyld. Det var en god idé at have nøglen rundt om halsen, så du ikke mister den, Max. Ja, det synes jeg også. Heldigvis er Max her snart. Og Bruno er på vej. Det skal nok gå alt sammen. Futte! Han kommer drønende mod os! Få mig væk herfra! Hjælp!
Ja! Hvor var det heldigt! Lad os lande, Helle! Hurtigt! Vi må hen til gården. Okay. Mange tak, Max. Vi klarede den! Yeah. Mange tusind tak. Sig mig, Tina, hvordan nåede Futte at stoppe i tide? Babu! Babu! Åh, var det jer? Advarede I Futte? Ja, vi så dig deroppe fra, og så cyklede vi ned og vinkede til ham. Ja, mange tak til jer alle sammen. Bjørn til Tina. Patienten har det godt. Jeg har givet ham førstehjælp, og vi flyver ham hen til hospitalet til eftersyn. Tak, Bjørn. Og tak til alle jer andre. Det var et fantastisk samarbejde. Babu! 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 Babu!